Altså min helt store passion gennem de sidste 10 år, det er at spille spansk guitar. Og det startede egentlig efter, jeg havde været med på en turné med Savage Rose. Jamen, der skulle jeg spille sådan nogle spanske introer. Og der kunne jeg bare huske, at jeg fik den her i hånden, og tænkte, hold nu op, hvor den har været i mit liv. Og så har jeg begyndt at øve mig på den. Jeg øver mig hver dag på at spille spansk guitar. Hver morgen øver jeg mig en time. Og så har jeg lavet gået arbejde på en plade igennem en årrække, og nu er den blevet færdig. Og så det har jeg helt klart en drøm om at det skal følge med i mit liv. Man vil ikke afbryde, så lyder det sådan. Vi har den. Jeg har kørt.